Nu hørte man afghanerne afvise, at Osama bin Laden har været med. Og jeg vil også umiddelbart sige, at det her det er noget, der kræver mere end det. Det synes at kræve næsten en stat bag sig. Så ser vi altså folk på vej væk fra området. Det er det andet tårn, styrter sammen. Total katastrofe, kaos, kan man sige, Torsten. Fuldstændig. Lægmand på det område, det virker umiddelbart underligt på mig, at fordi et fly rammer ind i toppen, at så hele huset skulle bryde sammen. Der er mange måder, hvorpå man kan vildlede mennesker. Det er det, også min tid i kontraefterretningstjenesten har lært mig. Og det er udgangspunktet for min interesse. Det er, at her er der et eller andet, som er helt rivravruskende galt. Jeg synes, det er bemærkelsesværdigt, at den falder så lige og så lodret og så uden nogen komplikationer. Som om, at det var nogen, der havde trukket tæppet væk under den. World Trade Center var et center, der bestod i virkeligheden af 7 bygninger, hvor tårnene har nummer 1 og nummer 2. Nummer 3, 4, 5 og 6, de er ikke så interessante her. Men den 7. bygning i World Trade Center var en kæmpe skyskraber efter danske forhold. Grundfladen var på størrelse med en fodboldbane, og den var jo 186 meter høj, svarende til 3 gange Rigshospitalets høj. Så det var en anselig bygning. Der skete det den 11. september 2001, at denne bygning styrtede sammen 20 minutter over 5 om eftermiddagen. Og den blev ikke ramt af noget fly. Så der var altså 2 flyvemaskiner, men der var 3 skyskrabere. Bygning 7 falder fuldstændig symmetrisk, 186 meter høj. De første 2,5 sekund falder den i frit fald. Altså ligesom hvis jeg nu tager min mobiltelefon, så hvis det her er den 47. 20. etage, så falder den altså sådan der. Det vil sige, at der er ikke noget, som holder den 47. 20. etage, når den falder. Alle bærende elementer i bygningen var væk. Og det her, det er en stålkonstruktion. Det er en såkaldt steel-framed high-riser, som det hedder på amerikansk. Og sådan nogle huse, de styrter simpelthen ikke sammen overhovedet. Det er aldrig sket før, det er aldrig sket siden, men det skete denne dag. Som ingeniør, når man kigger på det her, har man jo lært at beregne på det, der hedder statiske konstruktioner. Og en skyskraber er en statisk konstruktion, lige så vel som en kran eller et eller andet tårn, fordi en skyskraber består af et metalgitter, og vi har jo lært at beregne på, at gitterkonstruktioner har en vis styrke afhængig af, hvor kraftig stålet er, og hvordan man sætter det i de her gitter. Så lykkedes det kongressen at samle $16 millioner sammen til en bevilling for at lave en teknisk undersøgelse. Og den opgave gik til en institution, der hedder The National Institute of Standards and Technology. Vi forkorter den NIST fra nu af. NIST used detailed data describing the building and its contents to create the most complex computer simulation of a structure collapse ever made. Rapporten om bygning 7 blev udsat igen og igen. Hver halve år så sagde NIST, at den kommer om et halvt år. Og så gjorde den ikke det alligevel, og sagde, at den kommer om et halvt år. I slutningen af 2008 kunne de ikke holde den tilbage længere. Der siger NIST korrekt, at den mekaniske beskadigelse af bygning 7 ikke spillede nogen rolle. Det er en vigtig ting. Den anden det er, at de siger, at bygning 7 styrtede sammen på grund af almindelige kontorbrande. World Trade Center 7 collapsed because of fires. We really have a new kind of progressive collapse that we have discovered here, which is a fire-induced progressive collapse. And in fact, we have shown for the first time that fire can induce a progressive collapse. Og det er en vågelig påstand, fordi som sagt er det aldrig nogensinde sket før eller siden, at en sådan en stålkonstruktion styrter sammen. 100.000 af tons stål, der er i sådan en bygning, og der skal virkelig være gang i den her brand, for at du kan få varmen fordelt ud til, at alle steder bliver svagere. Hvordan i alverden kan NIST ignorere
det er meget, meget let observerbare faktum, at bygning 7 styrtede sammen i frit fald. De var simpelthen i den grad i vanskeligheder. Og det førte så til faktisk til vores forbløffelse, at den endelige rapport, som kom i september-oktober, der indrømmer de det faktisk. Der viser de faktisk den figur, hvor man tydeligt kan se, at bygningen styrter sammen i frit fald. Men det får ingen konsekvenser for deres konklusioner i rapporten. Det er videnskabelig uredelighed af et sådan omfang, at det er kriminelt. Der gik jo nogle tid før jeg gik helt ind i tankegangen om, at en regering, dele af en regering, var medskyldige formodentlig i denne kolossale forbrydelse. Jeg har svært ved at tro det, og jeg har mødt utallige mennesker, som straks stejler, når de hører disse ting, fordi deres verdensbillede vælter. Nu har jeg tilbragt 7 år i Forsvarets Efterretningstjeneste, hvor jeg som major beskæftigede mig med kontraefterretningstjeneste. Og jeg må sige, der lærte jeg virkelig en sund skepsis med hensyn til magthavere og med hensyn til, hvad man får at vide gennem massemedierne. Så sådan set, da jeg endelig begyndte at studere de her ting, kom det ikke som den store overraskelse. Specielt ikke, fordi jeg jo så også blev bevidst om en højorienteret tænketank, som i 90'erne, navnet på den er The Project for the New American Century, forkortet PNRC. De fremkom i år 2000 med en rapport, der hedder Rebuilding America's Defenses, hvor de gør opmærksom på, at hvis USA skal opnå den verdensdominans, som de ønsker, og hvis man skal kunne overtale den amerikanske befolkning til at føre krige i Mellemøsten og i Asien, så vil det tage lang tid. Med mindre der sker en katastrofe som katalysator inden for USA's egne grænser, eller angrebet på Pearl Harbor på Hawaii den 6. december 1941. Noget af det første, jeg kom til at tænke på som en analogi, det er det der amerikanske trauma, som ligger i forbindelse med Pearl Harbor. Hvis der er noget, amerikanerne frygtede, og som stadig sidder i den amerikanske bevidsthed, så var det, der skete i 1941, som jo altså fik USA til at gå ind i 2. verdenskrig. Videnskabeligt set er der overhovedet ikke nogen tvivl om, at hvis jeg må opsummere, at de 3 skyskrabere i World Trade Center styrtede ikke sammen på grund af de 2 flyvemaskiner. Klokkeklart. Det betragter jeg som videnskabeligt faktum. Hastigheden stiger konstant, og hældningen af den her linje er 9,88 meter per sekund i anden. Og det er accelerationen, som man ved, hvis man sidder i en bil for eksempel, og hastigheden stiger, så accelererer bilen, og hastigheden stiger konstant, så er der konstant acceleration. Du skal cirka bruge 6 gange mere energi bare til at pulverisere betonen og sprede støvet, end der er til rådighed. Så alene der falder energiregnskabet fuldstændig fra hinanden. Det her, vi snakker om her, det er virkelig Newtons anden lov, det der med acceleration. Bare for at pulverisere betonen og for at sprede betonen, skal vi bruge 6 gange mere energi, end der er til rådighed. Og vi er ikke begyndt at rive ståldrageren fra hinanden endnu. Og alle de argumenter, der var, hvor en 19 meter lang i-bjælke flyver på tværs over gaden og sætter sig ind i Deutsche Bank-bygningen, som lå ved siden af, så er det jo ikke kun tyngdekraften, der har fået ting til at falde sammen. Fordi man kan sige meget om tyngdekraften, men det får ikke ting til at flyde ud til siden. Det er et nanoteknologisk materiale, hvor man i stedet for at blande de her pulver, så bygger man faktisk materialet fra det atomare og det molekylære niveau op. Deutsche Bank var jo godt sure over, at deres bygning var blevet ødelagt ved sammenstyrtningen, og havde brug for bevismateriale, at det støv, som var kommet ind i deres bygning, at det faktisk kom fra tårnene. Så derfor satte de et firma, der hed The RJLE Group, et privat firma,
til at karakterisere støvet. Og der er mange vigtige oplysninger af den rapport. En af dem er, at man i støvet fandt nogle bitte små jernkugler. De er mindre end en millimeter. Og når man river huse ned, så anvender man jo under normale omstændigheder sprængstoffer. Men det, der var karakteristisk ved de fund, som der havde været i støvet her, det var, at der var tegn på, at der var også anvendt et kemisk kampmiddel, som hedder en termit. En termitreaktion er en meget, meget voldsom reaktion, der kan smelte ting. Vi snakker om temperaturer på 2500 grader. Og netop i den reaktion, der dannes de her små jernpartikler, som jeg snakkede om før. På baggrund af det var der en amerikansk fysiker, der hedder Stephen E. Jones. Så hvis man nu kiggede i støvet, så kunne det være, at man kunne finde rester af ureageret termit. Og det gjorde Jones så, og fandt de her partikler, som vi skal snakke om nu, som hedder red grey chips, altså rød-grå flager. Nogle bitte små flager. De største, hvis man er heldig, kan man finde en på 1 millimeter, men ellers er de mindre end 1 millimeter. Den vigtigste observation fra vores synspunkt, og det stærkeste argument, det var, at nogle af dem er stadig reaktive. Det vil sige, at man tager sådan en lille bitte chip under mikroskop og varmer den op til 430 grader, så reagerer den. Og der dannes i reaktionen elementært jern. Det er en utvetydigt tegn på, at vi har at gøre med det, der hedder termitisk materiale. Når man anvender nanoteknologi til at fremstille materiale, så har man også mulighed for at tilsætte andre kemikalier til blandingen. Så nanotermiten kan bruges både til at smelte ting, men den kan også anvendes i eksplosiver. Og vi ved, at moderne eksplosiver er baseret på de her principper, som jeg snakker om her. Den militære forskning siden begyndelsen af 90'erne har gået i den her retning, det ved vi. Det er meget tydeligt at se på bygning 7, hvordan jeg fortalte, at den falder fuldstændig symmetrisk ned i frit fald. Det forudsætter, at du med sprængstoffer kan fjerne, hvad der er tilbage af den bærende konstruktion inden for ganske få millisekunder. Det skal foregå fuldstændig præcist, for du kan få det her billede af. Mens jeg var i Australien, der var en fyr der, som jeg mødte, som jeg kendte, som var meget nyhedsinteresseret, og så fortalte mig om nogle links, han havde set, hvor man kunne se bygning 7, som jeg ikke havde lagt mærke til tidligere, at den faldt ned på en underlig måde. Så kiggede jeg på de links og fulgte den snak, der var omkring det, at man så en stor bygning på nogle 40 etager, der pludselig klapper sammen. Og det har de der ret i. Det ser da også mærkeligt ud. Hvorfor falder den ned på den måde? Der er en bygning, der ser ud til at falde sammen på en uforklarlig vis. Der er en masse mennesker, der er bekymrede over, hvad er det, der er sket. Og vi vil gerne have en undersøgelse, og det er jo også en masse professionelle folk inden for ingeniør- og arkitektverdenen. Og jamen, så synes jeg, det er rimeligt og nødvendigt at få en fornuftig forklaring på, hvad det er, der er sket. Hvis nu undersøgelsen viste, at alle bygninger var sprængt, så er det så fortænkt på en eller anden måde. Så hvis man af en eller anden grund gerne vil starte en krig, så er den nemmeste måde at få sin befolkning med, det er at lave en ulykke hjemme, som gør at man kan ophidse alle folk til at sige, at det er helt rigtigt, vi skal have krig, vi skal sørge for at hævne os. Så det kunne jo være måden at gøre det på. Men jeg håber og beder jo til, at det her ikke er tilfældet, fordi det ville være alt for forfærdeligt, hvis det var sådan. Jeg tror ikke på det, fordi jeg kan ikke forestille mig, at nogen kunne være sådan inde i hovedet, at de vil gøre sådan nogle ting. Mit forhold til krig er egentlig i dag det samme, som det altid har været. Tager vi dansk forsvar ifølge grundloven, ånden i grundloven, altså militære magtmidler skal bruges som forsvar over for angreb eller i forbindelse med FN-operationer. Og det er den holdning, jeg altid har haft, og den har jeg stadigvæk. Er der så sket noget helt andet i forbindelse med Irak-krigen,
Det er den sag, og hvis sandheden nogensinde kommer frem om 9/11, så vil vi jo desværre også se, at det var en helt anden dagsorden for Afghanistan-krigen. Jeg meldte mig ind i det, der hedder Architects and Engineers for 9/11 Truth, som er en interesseorganisation for ingeniører og arkitekter, som har som formålsparagraf reelt set at få en ny, uvildig undersøgelse omkring 11. september. Og da jeg meldte mig ind for et par år siden, der var knap 700. Altså de arbejder ikke med konspirationer, de arbejder med facts. Konspirationer kan være meget spændende, og der kan også være meget sandhed i konspirationer, men facts er det, som holder i en retssag. Det scenarie, som jeg opererer med, det er, at man har anvendt termit til at ødelægge så meget af stålkonstruktionen, som man nu kunne, uden at selve bygningen styrtede sammen. Der er tegn på, at der blev brugt termit i tårnene minutter, inden selve kollapset kommer. Og så i det afgørende øjeblik, så er der anvendt sprængstoffer. Disse sprængstoffer kan være, hvad vi kalder konventionelle, eller de kan være baseret på en termitreaktion. Hvor de rødgrå chips passer ind i det her billede, det ved vi faktisk ikke, og vi tager ikke stilling til det. Hvis der er nogen, der har en god forklaring på, hvordan de skulle være der naturlige årsager, så vil vi gerne høre det. Men det er ikke fremkommet endnu. Jens Claus Hansen, nu får jeg lige at vide, at der netop har været en 4. eksplosion i World Trade Center, og det vil sige 2 fly, en efterfølgende, nu 2 efterfølgende eksplosioner, sådan forstår jeg det. Vi var inde på det før. Hvordan kan bygninger styrte sammen, når fly rammer dem i 80. 20. etages højde? Men der er altså også bomber placeret i World Trade Center. Hvordan kan det overhovedet lade sig gøre? 4 fly blev kapret. 2 af dem blev fløjet direkte ind i World Trade Center, de 500 meter høje bygninger på den sydlige del af Manhattan. Senere styrtede begge bygninger sammen, formentlig på grund af yderligere 2 eksplosioner. Det er en meget vigtig observation, fordi det betyder, at den 47. 20. etage, når den begynder at falde, så falder den, som om der ikke er noget overhovedet nedenunder. Det vil sige, at på det tidspunkt er alle bærende elementer i bygningen væk. Og hvis der havde stået en eller anden person på den 47. 20. etage og holdt en sten eller en kanonkugle eller et æble ud af vinduet og sluppet det samtidig med han eller hun begyndte at bevæge sig, så ville stenen falde lige så hurtigt som den 47. 20. etage. Det eneste krav, vi stiller ud over vores videnskabelige virksomhed, det er, at terrorangrebet bliver behandlet som det var, nemlig en forbrydelse. Der er ingen, der vil sætte spørgsmålstegn ved, at det er en forbrydelse at slå 3.000 mennesker ihjel. Der er sket nogle mord. Og det gør man. Når der er sket et mord i vores samfund, så prøver man at undersøge det, politiet at undersøge det, og det er aldrig sket. Og hvis 11. september er udført af kræfter inde i USA, bag ved den amerikanske regering, eller bag ved den amerikanske regering, så er der jo ingen grund til, at vi skal have en voldsomt stor terrorlovgivning, både i Europa og USA og al mulig overvågning. Fordi så er det fjendebillede og den trussel for de her terrorister, så er den jo ikke eksisterende. Jeg mener bare, at hvis der er tilstrækkeligt mange, også mange professionelle mennesker, som har problemer med den forklaring, der er kommet, så synes jeg, at det er værd at få lavet den undersøgelse. Sandheden kommer nok frem en gang, som Mark Twain engang har sagt, løgnen overvandrer jorden rundt, før sandheden får snørret støvlerne, og det kommer sikkert også til at gælde her. Der kan gå mange år, men jeg er ikke i tvivl om, at sandheden kommer frem på et eller andet tidspunkt.